Hej, månedens bog her fra Frederiks Bibliotek, det er Æggedreng. Den er skrevet af Lars Daneskov, og den handler om Willy, som starter i skole, hvilket han glæder sig rigtig meget til. Da han så begynder i skolen, så finder han ud af, at der er rigtig mange forskellige måder at være en familie på. Han møder børn, der har papforældre, og en, der har en far, der er en donor. Det er en herlig billedbog, man kan læse om det der med at starte i skole, og de der mange forskellige familieformer, der findes i klasserne i dag. Det er en dejlig billedbog, man skal læse for de 4-7-årige.